Nu er ideen så, at vi har mulighed for at gå ud og minkle og snakke sammen. Der vil være en sandwich, og der er noget vand og kaffe med videre. Og det synes jeg, I skulle benytte jer af. Og så kan I få snakket med, dels hvis I har spørgsmål til programmet, kan I jo snakke med os for DTU Business. Og jeg ved ikke, om I lige kan række hånden op, hvem det er. Godt. Så ved I det i hvert fald. Så var der, I kunne snakke med A-kasser. Jeg ved ikke, om I lige igen vil række hånden op. Det er godt. Der er 3 bowler derude. Og de er meget vigtige, for det er 3 bowler, hvor man kan lægge sit visitkort eller skrive en lille seddel med sit navn og sin kontaktadresse. Og når der er 3 bowler, så hvorfor var det nu lige det var? Ellen, kan du huske det? Den bowl, som de fleste af jer nok vil være interesseret i, den er den, som repræsenterer kommende deltagere, mulige deltagerkandidater til kurset eller forløbet. Og den har så yderligere den bonus indbygget, at der bliver trukket lod om sådan en pakke her. Ikke Ulriks, men en tilsvarende. Og derfor, for at være sikker på, at alle, der er her i dag, vi har ikke bedt jer om at registrere på forhånd, så vil vi meget gerne, hvis det kan være det badge, I er på, når I går, I lægger, bare sørg for, at der er deltager eller kontaktdetaljer, så trækker vi lod. Så er der en bowl, som er mere rettet mod vores samarbejdspartnere, som IAK og jeg tror min veninde Susanne Vengård fra Rudersdal Jobcenter, eller beskæftigelseschef fra Rudersdal, hun har ikke rakt hånden op. Hun kan nok noget om os, der har været ledige i mere end 9 måneder og har godkendt til selvstændig bierhverv og sådan noget. Det kan godt være, at hun også skal svare for nogen, som ikke bor i Rudersdal. Og så har vi Anne fra lederne. Der er sikkert flere mulige samarbejdspartnere. Vi har Jens Christian fra Connect Danmark et sted også, har jeg set. Den sidste bowl er til projektværter, virksomheder. Der var en, jeg hørte herovre, som snakkede om, at man kunne komme med et bud på en virksomhed og et projekt. Hvis man har idéer og kontakter dertil, så læg et kort i den bowl. Ja, sådan var det. Jeg vil høre, om der er nogen, der har nogen som helst spørgsmål nu, som vi skal tage i plenum. Og det er typisk sådan, at hvis man har et spørgsmål, så sidder der 10 andre, der har det samme spørgsmål. Og derfor er der ingen dumme spørgsmål overhovedet. Og det gør ikke noget, man ikke kan huske det hele, eller ikke har hørt det. Så svarer vi gerne igen. 2 gange 6 uger, du har sagt, det kan man ikke, men altså nogle kommuner giver den her øvrigt. Ja, det er rigtigt. Men jeg kan i hvert fald hurtigt svare, at Københavns Kommune i øjeblikket giver nogle gange et ekstra gang 6 uger, fordi de har afsat nogle penge og vil gerne vise noget velvilje over for nogle af de her kursusområder, der er. Så det er ikke helt håbløst. Man kan sige, at man har ret til 1 gang 6 uger, og man kan være heldig eller presse på for at få yderligere 6 uger finansiering. Og det kan du tåre af, hvordan ser det ud? Det kan jeg ikke svare på. Er der flere spørgsmål? Nej, ikke andet end at det kommer an på kommunens, altså hver kommune lægger formodentlig en form for strategi for de penge, de har så rådighed til at aktivere alle ledige grupper. Det har vi jo på staten, og i den der skal vi jo holde budgettet, og inden for det vil vi så sige, hvilke grupper har mest behov for at blive opkvalificeret, og hvem har mest behov. Det er ikke så tit, at akademikere og ledere står først på listerne, når man samtidig taler ufaglærte, som ingen uddannelse har overhovedet. Det er jo virkeligheden også. Men når det er sagt, så kan det godt ske en gang med, at man alligevel kan se idéen i at betale kursus for folk, der er akademikere. Det er bare ikke der, hovedparten af pengene kanaliseres over i retten og hele tiden. Er der nogle særlige ord, man skal bruge for at... Ja, nogle gode ord, det er jo det der, hvis man nærmest har en jobgaranti. Det gør ikke indtryk over hos os. Vi ved så godt, at en jobgaranti er ikke en ansættelseskontrakt. Men stadigvæk synes vi, vi regner med, at den er sand. Altså, man kan jo skrive meget på et stykke papir, man har noget, der laver ikke, men vi regner med, at folk går med en sandfærdig historie. Det er vores udgangspunkt. Hvis man har en aftale med en arbejdsgiver, og du har gennemført det her,
så laver vi en kontrakt bagefter, så tror vi på det. Det er et stort indtryk hos os. Det vil jeg tro, måske er den bedste, altså sesam lukker jeg op, ikke? Det vil vi være ude efter, ikke? Men overbevisning over for os, fordi jeg vil også sige lidt dårligt om os selv, selvom det selvfølgelig ikke er så kedeligt altid, så kan vi nogle gange have svært ved at sige, hvad er det egentlig en jobleder skal gøre for at få et nyt job. Altså det er ikke der, vores spidskompetence ligger for at sige liv. Det ligger mere på den brede, den store gruppe af faglærte og ufaglærte osv. Og det vil sige, de kan have svært ved selv at argumentere, for vi ved ikke, hvad jeg kan sige, vi ved, hvad vi taler om, det er jo groft sagt om mine egne søde medarbejdere, men nogle gange kan I hjælpe os med at komme med de gode argumenter, det er det her, og prøv at høre, hvad er jobåbningen, for det er lavet noget ordentligt research. Det hjælper os også rigtig meget. Så man skal nok gå til lederen af jobcentret, fordi min erfaring er, at hvis man taler med ens rådgiver, så har de ingen forståelse for det. Altså, jeg plejer at eskalere ting, hvis jeg altså, det er jo svært, ikke også, at du får mere ud af det, hvis du går ned til min dør. Den generelle mekanisme i et samfund som vores er selvfølgelig hjælper altid gået opad. Ikke også, men på den anden side kan det jo ikke løbe noget, hvis der kommer 1000, der har et ønske, så kan jeg jo ikke tillade mig at sige, at dem, der kommer ind hos mig, de får mere end dem, der ikke kommer. Så det vil jeg prøve at holde for døren til hver tid, fordi den faglige kompetence ligger hos medarbejderne. De har sådan en kompetencebevilling, kalder vi det. De har lov til med deres faglighed at råde inden for et bestemt rum. Altså det er jo ikke et interessant job for dem at have. Men jeg tror, du skal ruste dig med faglighed i forhold til arbejdsmarkedet, du kan se, der er brug for dig. Det tror jeg virkelig er det bedste, du kan gøre. Må jeg lige give en kommentar, fordi det er ikke første gang, vi har hørt det, og faktisk så har vi været til møde, jeg kan ikke huske, det var ved A-kasserne, eller det var Djøfælde, hvor det var, der opfordrede os til at lave en folder, der beskrev den situation, og den værdisskab til lå i den her uddannelse, og sådan en folder lave. Ja, det var du helt sikkert på god plads. Og vi taler med Susanne om nogle gode ord. Ja, jeg hjælper gerne til, hvis jeg kan. Helt sikkert. Ja. Jeg tror, det var det for nu. Jeg vil godt sige tak, fordi at så mange mødte op. Jeg håber, I virkelig lige vil blive ved. Husk bowlerne, tag en sandwich, stille de spørgsmål, få snakket lidt med hinanden. Brug den unikke mulighed, vi har, fordi vi alle sammen er her nu. Og så ellers så havde vi jo en URL, som I kunne gå ind på. Ja, så glæder vi os til at komme i gang alle sammen. Og I skal have tak for, at I vil bruge jeres tid på det.